Fra 2010 og 8-9 år frem forventer vi at skulle tilslutte ca. 6.000 ejendomme i det åbne land på Falster og den østlige del af Lolland til et af Guldborgsund forsyningsrensningsanlæg. Det svarer til ca. 700 ejendomme årligt. Vi startede ud med ca. 450 ejendomme i området mellem Horbelev og Maglebrænde. I takt med, at der foreligger godkendte spildevandsplaner for de enkelte områder, kan du få detaljeret information på vores hjemmeside om, hvor vi skal kloakere. Mange af ejerne på de berørte ejendomme er desværre ikke klar over, at deres spildevand i dag ledes urenset ud i naturen. Men faktisk udgør disse ejendomme en trussel mod miljøet. Vandløb og vådområder risikerer at blive forurenet, og det samme gælder drikkevandsboringer. Og statens vandplaner skærper yderligere kravene om bedre og mere effektiv spildevandsrensning. Situationen bevirker, at rensningen af spildevand er et politisk højt prioriteret område. Derfor gør Guldborgsund Forsyning i disse år en stor indsats for at koble så mange ikke-kloakerede ejendomme som muligt på vores rensningsanlæg. I forbindelse med kloakering forsøger vi i videst mulig omfang at tage hensyn til de implicerede parter og undgå unødige gener. I åbent land pløjes spildevandsledningerne ned ved hjælp af avancerede maskiner og materiel, og selvfølgelig får lodsejeren afgrødeerstatning efter gældende takster. Når vi skal krydse en vej, borer vi under vejen og undgår dermed at forstyrre trafikken med opgravninger. Også når vi nærmer os din matrikel, tager vi størst mulig hensyn. Vi aftaler med dig som grundejer, hvor brønden skal placeres. Mange steder er vi i stand til simpelthen at bore din tilslutningsbrønd ned i skellet til din ejendom. Andre steder er det nødvendigt at gå lidt mere direkte til værks, men vi er stadigvæk meget ops på at genere mindst muligt. For eksempel grave stikledninger så vidt muligt ind under hækken, så denne ikke ødelægges. Vores gravemaskiner er små og smidige, så det ikke molesterer græsplænen mere end højst nødvendigt. Der hvor det er nødvendigt at grave ud, er vi omhyggelige med at retablere plæner og andre arealer, som er påvirket af gravearbejdet. Det samme gælder gruslag og lignende i indkørsler. Og i det hele taget retablerer vi arbejdsområdet, så du efter kort tids forløb næppe kan se sporene efter os. Guldborgsund Forsynings ansvar for processen slutter, når vi etablerer en pumpebrønd på din matrikel. Men husk, sammen har vi ansvaret. Fra det tidspunkt, hvor pumpebrønden er etableret, er det dit ansvar at få din lokale kloakmester til at tilslutte dit eksisterende afløb til den nye brønd. I god tid inden vi går i gang, sender vi dig en vejledning, der fortæller, hvad der skal ske, herunder også, hvad du selv skal gøre. I den forbindelse er det væsentligt at slå fast, at overfladevand, det vil sige regnvand, ikke må ledes i spildevandsafløbet på din matrikel. Gode råd om afledning af regnvand og anden form for overfladevand kan fås på vores hjemmeside. Med denne lille film håber Guldborgsund Forsyning, at du har fået et indblik i processen omkring vores store udfordring med den nødvendige kloakering af tusindvis af ejendomme i åbent land inden for vores forsyningsområde. Det er Guldborgsund Forsyning. Det er Jesper. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Du er altid velkommen til at kontakte os for mere information og netop din situation. Men husk, sammen har vi ansvaret.